Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg vil lige starte med at sige tusind tak for alting lige nu. Jeg har rundet 2 millioner views, og jeg rammer de 16.000 subscribers. Jeg har ikke rigtig fået sagt tusind tak for 15.000, og det synes jeg er for dårligt af mig. Fordi jeg er virkelig taknemmelig, og derfor tænkte jeg lige, jeg vil lige starte den her video op på at sige, at jeg er virkelig taknemmelig for, at jeg har, altså det går så godt for os lige nu, og der er så mange, der kommer ind, nye mennesker og sådan noget der, det gør mig virkelig glad, det varmer virkelig mit hjerte, så tusind tak, og ja, skal vi egentlig gå ind til videoen. Jo, hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I kan høre, det var en ny intro, fordi der er nogen, der har sagt, at måske jeg skulle ændre den. Hvad synes I om den nye, bare sådan i stedet for, I sagde sådan, det er ikke, ikke YouTube længere, fint nok, så lad os prøve at lave noget om, hvad så alle sammen. Velkommen til den her video. Velkommen til den fjerde episode af min Pack to Glory. Jeg er ikke helt sikker på, om I vil have den her serie. Altså, jeg nyder at lave den, jeg synes, der er mange, der tager imod den og sådan noget der. Men så hvis I ikke rigtig gerne vil have den her serie, der skal fortsætte, eller I bare viser, at I gerne vil have den her serie, så giv den et stort like. Og subscribe, hvis I ikke har gjort det endnu. Som sagt, så har vi vundet 7 ud af 7 kampe, og det går rimelig godt for os. Og i starten af hver episode, så skal vi åbne den bedste pakke, der er. For nu der er det den her sjælden Electrum spillerpakke, hvor den giver dig 6 sølvspillere og 6 guldspillere, hvor alle er sjældne. Så tænkte jeg, det kunne være interessant nok. Jeg kunne også åbne den her 15k pakke, men det er normalt 15k pakke. Så tænkte jeg egentlig bare, at hvorfor ikke åbne en 30k pakke. Det er det, vi gør. Whoop. Og så må vi egentlig håbe på, at vi får noget sindssygt. Jeg håber på det i hvert fald, så vi kan få nogle gode spiller. Er det en walker? Er det en fucking walker? No fucking way! Nej! What? What? Wow, since you fuck, man! Vi får en grøn spiller til vores serie! Legit, what? Vi starter med at få grøn Randolph. Og han kan sælges for rimelig meget, hvis det nu er det, vi vil have senere. Men vi får Randolph Alderville, som vi kan bruge til vores squad. Ramsey og Skytse, Zapaleta Gabriel. Det er jeg mega glad for. Så fik vi Geifer, Portillo, Bøjelsen, Kismar, Agudelo, tænker jeg, og så Vanilla. Sindssyg pakke, den er jeg virkelig glad for. Wow, de er sindssyge nok, de har 30.000 pakker i hvert fald. Det har startet virkelig godt ud, vil jeg mene. Der var jeg virkelig heldig. Som jeg sagde førhen, så er jeg i gang med mit Premier League hold, og som I kan se, så er det faktisk rimelig godt indtil videre. Vi mangler egentlig bare at få en angriber, så er det egentlig færdigt holdet, og vi har simpelthen en grøn spiller på det hold, og jeg synes, det er mega fedt, at vi kan få en grøn spiller på så kort tid af serien, vi lige startede. Det er mega fedt. Det her er vores nye hold. Jeg synes egentlig, Fletcher har gjort det rigtig, rigtig godt, men altså, jeg tænker, at jeg vil lige prøve Ramsey. Fordi han er meget bedre, stats, og han er meget bedre rated, og så har jeg smidt Alderweireld ind for bedre chemistry i stedet for Norton. Så det her er vores nye hold indtil videre. Skriv noget, hvad I synes om det. Jeg mangler egentlig bare en angriber for Premier League, så er vi egentlig godt kørende med 100 chemistry og det hele. Så jeg tænker egentlig bare, at lad os gå ind i en kamp med det her hold, og så må vi se, hvad vi kan få ud af det. Okay, vi har fundet en modstander her. Lad os se hans hold. Okay, vi har fået en kamp for os her. Jeg kan ikke huske, hvad fanden er det modtab, hvor må jeg ikke engang huske det, og så. Hvorfor kan jeg ikke huske nogen af de her fucking spillere, mand? Jeg kan ikke huske, at nogen af hans forsvarer er målmandsspillere. Så ved jeg, hvad Thiago, og jeg aner næsten ikke, Ben Yedder og Torres, ved jeg, hvem er. Og jeg kender ikke engang flere. Det er fandme dårligt. Jeg ved, hvem de er. Jeg kan bare ikke huske deres navn. Dårligt af mig, men lad os se, om vi kan vinde den her kamp. Kom så, Ajib. Ajib, han kører sig allerede fri her. Til at starte med i kampen, og Ajib han scorer simpelthen efter 5 minutter. Jeg ved ikke hvad der er med mig, det er hurtige mål, men det bliver ved med at ske. Sådan Ajib, jeg skal seriøst ind efter den her kamp og se hvor mange mål han seriøst har scoret. Fordi holy shit, det er, han er i hvert fald meget topscorer i den her klub. Hvorfor han gør det, det er nok når han spiller bolden mere. Han spiller den videre der, Navas, jo nej det er Matri. Men han er også hurtig nok, eller det er han ikke. Men vi scorer simpelthen til 2-0. Åh, hvor er det lækkert. Vi blev ved med at score sådan der. Hvem var det egentlig, der scorede? Jeg ved det ikke, og det er også lige meget. Jeg tror seriøst, det var ingen af hos fanden. Ham der for Juventus, det er Rincon. Ned igen. Op igen. Spiller vi videre til Matri. Skal det være 3-0? Nøj! Går han ud af kampen allerede? Det tror jeg, han gør. Det gør han ikke. Pis. Jo, han gør sgu. Kort kamp. nej, jeg vil ikke have ham der. Så aldrig ville han egentlig være på bænken lige nu. Men i hvert fald, så vil jeg så gav 5 bedre i chemistry, og derfor prøver jeg ham lige den her kamp der. Så ja, lad os fortsætte ind til kampen.
Okay, lad os se, hvad ham manden kan huske op med. Jeg synes virkelig, vi kommer imod bedre og bedre hold. Vi har, de sidste tre kampe har været sindssyge hold. Valdez, Matip, jeg ved ikke om ham der er, Damian, Cliché, Oxlade-Chamberlain, Roberto Firmino, Fernando, Sane, Jermaine Defoe og Rashford. Det er altså ikke et dårligt hold. Og jeg synes bare, at holdene bliver bedre og bedre, men selvfølgelig vores hold bliver også bedre og sådan noget der. Nu vil jeg se Carle Hunt derude. Carle Hunt, du løber med den. Smækker den ind igen. Smækker den videre til ham der. Du kører den videre. Kom så! Nej! En sindssyg redning for Valdez. Kom over, mand. Vi skal have den her. Den er egentlig keeperkampen i 2 sekunder. Så er Rashford skulle allerede på uden. Bare min modstander. Oh my god. Nej. I refuse to do that. Ja, godt reddet, man. Oh, gosh, man. For satan. Jeg synes godt reddet det der. Nå, godt det der. Nej, den går galt. Den går galt, hvis du kommer ind der. Prøv at forsvare lige bakke op. Men, det er. Okay, han er en svær modstander, men han er ikke lige så dårlig som de andre i hvert fald. Han er lige så let som de andre der. Han er lidt bedre, han har bedre hold, han har det hele. Han kan ikke nogen chance mod det hold, det har jeg selvfølgelig, men det er svært, det kan jeg love jer for, mand. Nej, godt. Gossman har virkelig gjort det godt den der kamp indtil videre. Men skærm, nej, fluen er ikke skyld i, at jeg fucking kommer bagud, vel? Det håber jeg ikke. Fucking. Kom så, fyr det lortet. Nej! Rincon, mand! Du lige får et mål, din klon! Jeg scorer ikke på det, men hjørne er hjørne. Og en hånd kan vaske. Fyr! Fyr! Kom så. Kom nu. Det er nu. Kom så. Kom nu, please! Oh my goodness, man. Fyr det lort ind over. Kom så, hit det lort ind. Nej. Jeg kan ikke se, hvem fanden jeg spiller til, altså. Det pisser mig af, det der. Nej, lad nu være. 0-0, please. Jeg rykker op i 8. division, men hold nu op. Jeg har fortjent at vinde den der gang med garanti, og hans hold var meget, meget bedre. Vinder 3.000 mønter for at vinde titlen, altså. Yeah. Jeg glemmer næsten hver gang, vi kom videre fra en division. For eksempel, vi har lige vundet 9. division, så må vi lave en squadbuilding challenge. Og jeg var inde og kigge på squadbuilding challengene. Og den her guldopgradering ser mega interessant ud, fordi jeg skal flytte mine uønskede guldspillere, og dem har jeg rimelig mange af, til at få chancen for at få bedre guldspillere. Og så tænkte jeg egentlig, det kan vi lige så godt gøre. Så kan jeg lige så opbygge den på bunden, okay? Det skal have en holder. Det skal have spillerkvalitet, og det skal alle være guld. Og det skal være minimum være 50 chemistry, og der skal være 11 spillere i truppen. Efter noget tid har jeg endelig fået chemistryen til at passe. Det var faktisk lidt svært, så jeg faktisk tage nogle nye spillere ind i holdet. For egentlig at få en chance for at få nogle bedre guldspillere, fordi jeg ingen af dem her bruger jeg lige nu. Så må jeg håbe, vi kommer til at bruge dem senere hen. Så lad os egentlig indsende den her trup. Og så må vi håbe på, at vi får nogle gode spillere i den her park, vi får. Vi får 2 sjældne guldspillerpark. Hvis vi får nogle gode spillere i den her guldspillerpark, så bliver jeg rimelig glad. Jeg er ikke rigtig i stand til at lave bedre squadbuilding challenges lige nu. Det er ikke rigtig nogen workout eller noget som helst. Og det er heller ikke særlig store flares, og det er bare ikke godt det der. Benat! Okay, Benat. Okay. Det er faktisk godt det der. Det har jeg overhovedet ikke noget imod. Vi får Benat, og vi får Pedater. Jeg vil hellere have de der to end alle med at lære smidt ind. Så det er jeg faktisk glad for, at vi kunne få de to. Vi sender dem egentlig begge to til truppen. Jeg tænker, fordi at den første kamp var Rage Quit, så tænker jeg, at det er jo kun fair, hvis vi spiller en til. Men jeg er ikke så glad for det her hold lige nu, da det ikke spiller så godt igen. Lad os se ham her, hvad han har. Okay, holdene er begyndt at være meget bedre. Shit. Butland, Bailey, Smalling, Valencia, Baines, Gundogan, Can, Herrera, Lukaku, Benteke og Remy. Det er nok det bedste hold, vi kommer imod indtil videre. Det her, det bliver nok ikke en god kamp for mig. Tabler nu, mand. I 100 om at tabler en.
Ja, godt det der. Det her det bliver en svær kamp. Jeg synes kun, det har været en svær kamp indtil videre. Nej, den første er selvfølgelig ikke, men hvorfor kan jeg ikke bare score? Jeg havde brug for en bedre angriber end Ayib i hvert fald, eller Matze. Kom, fyr det lort i, nej! Hvad fuck laver han? Kom så, Ayib. Se ham. Godt, Ramsey. Du fyrer den her lort ind. Kom så, Ramsey, man! Sådan! Lækker! Det er den første 8. divisionens kamp, hvor vi får en 2-0. Hans første mål er nok hans egen skyld, men stadig Ramsey, han fyrer den ind. Nej, jeg var overhovedet ikke noget skud, men okay, det er fint nok. Nej, det var ikke min vilje. Ikke straffe. Bare slet ikke straffe. Nå, shit. Den kan sagtens gå ind, den her. Tror jeg, den gør. Ja, okay. Kom så, 3-0. Nej! Vi har brug for nogen, der kan score mål, som bare fanden. Okay, Hazard. Ned der. Oi. Nej! Gør den ned op. Send ham. Oh my god. Nej! Oh my god, du er noget dårligt, mand. Fuck dig, Ayib, jeg hader dig. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Nej, hvor er det dårligt forsvarsspil. Nej! Idiot. Oh, Hazard, mand. Hazard, fyr den ind over. Nej! Offside igen. Der var så totalt offside, okay. Hvorfor var det ikke offside? Ja, men hvad er det? Ja, der er mål. Nej, Gossmann, han har været alt. Ham der. Så ned til Rincon igen. Rincon stopper op. Han laver det sindssygt. Og så scorer han bare. Så lader Rincon over for et mål ind. Og vi smider ham på den måde der. Og Rincon sindssygt lavet. Og nu har vi egentlig bare sluttet kampen for ham der. Ingen noget kom tilbage nu. Godt det der. Videre til Rincon, og Rincon fyrer den ind igen, nej. Men det gør Madre 4-0. Rincon slutter kampen med at være syg i hovedet. Det var faktisk godt nok skudt Rincon, lad os lige se det der igen. Bang! Og så er Madre, der er bare lige til at... Jeg hedder bare Madre, eller hvad jeg kalder Madre. Han er der til at bakke op. Offside, desværre. Men ja, du behøver ikke at dømme det, jeg har bolden. Okay. Nå, vi vandt sgu. Okay. Vi får 776. Det er næsten nok til en pakke, men jeg tænker egentlig bare for nu, at vi jeg sparer op. Jeg ved ikke, skriv ned i kommentaren, om jeg skal spare op eller ej til en ny pakke. Jeg har faktisk råd til en 7.500 pakke. Men I skriver ned under, om I i starten af næste episode skal åbne en 7.500 pakke med coinsene også. Og selvfølgelig med FIFA pointsene, men skriv det ned under, om I vil have den i næste episode, eller om jeg skal spare op. Og så håber jeg egentlig, at I kunne lide den her video. Like, hvis I godt kunne lide at finde et grønt kort, og masser gode spillere til at starte med. Og så ved I hvad egentlig hvad? Like, subscribe, og så ses vi egentlig i næste video. Snakkes! Ja, jeg er fucked, I know.